Velkommen til Dataskolen. I dag er vi taget til Roskilde for at besøge Jens Winther Motorcykler. Mit navn er Oliver. Med mig i dag har jeg min trofaste følgesven, Brian Pønk. Og i dag skal vi tale machine learning. For virksomheder i dag er det ikke nok bare at udstille noget data, se hvordan det er gået indtil videre, måske endda få en forståelse for, hvorfor at der er sket nogle ting. I dag er det vigtigt for virksomheder at se fremad. Det er vigtigt at få automatiske anbefalinger. Det er vigtigt at finde ud af, hvordan man kan optimere, effektivisere, hvad man kan gøre helt automatisk, uden at der nødvendigvis skal mennesker indover. Og til det, der har vi machine learning. Machine learning er bredt. Machine learning er så at sige en del af AI-paraplyen, men lad os bare afmystificere, lad os gå helt ned og sige, Brian, hvad er machine learning? Det er et stort spørgsmål, og det er lige så stort at svare på. Jeg skal prøve at gøre det kort. Machine learning kan være et forsøg på at forudsige, hvad sker der i morgen, eller hvad sker der i fremtiden, baseret på, hvad er der sket. Det kan være, at man har set nogle resultater af nogle handlinger, der er sket. De handlinger har nogle indvirkninger på det resultat. Hvis man begynder at kategorisere de handlinger, der er sket, og sammenligner dem med det resultat, der er kommet ud af det, så kan man måske, baseret på, hvad jeg gerne vil gøre i morgen, måske også begynde at forudsige, hvad kommer så til at ske i morgen. Okay, det lyder kryptisk, men det er det måske også. Okay. Og hvad er det så, man kan være interesseret i at finde ud af for en virksomhed? Det kan være at finde ud af, okay, hvilke kunder har vi, der er i risikozonen for at forlade virksomheden? Ja, det er en af dem. Og at man så kan gøre noget ved det. Det er det, man kalder churn prediction. Men hvis vi siger churn prediction som en ting, og vi siger alle mulige andre ting, hvor der skal bygges algoritmer, der skal designes processer, der skal laves en masse ting for at gøre noget klar i et system til machine learning. Ja. Hvordan kan man gøre det let? Hvad er det letteste? Hvordan kommer man lettest i gang med machine learning? Ja. Jeg tror, at den letteste måde at komme i gang med machine learning, det er faktisk ved at gå i gang. Det er ved at gå i gang? Det er at tage første skridt. Prøv derfra. Og det er også det, der er det spændende ved machine learning, det er, at man får måske ikke nødvendigvis det rigtige svar første gang. Fordi man ved ikke rigtigt, hvad man søger efter. Og det er først, når man begynder at søge efter et svar, at man faktisk kan stille de rigtige spørgsmål. Det er sådan lidt den omvendte arbejdsmetode her, vi taler om. Og med det sagt er jo også måske naturligt aflejret, at man får ikke måske den rigtige machine learning-model i første hug. Det er en lang proces, og det tager lang tid at lave. Okay, men så lad mig spørge på en anden måde. Er der standardværktøjer, som er lige til at købe for at komme i gang med machine learning? Ja, det er der. Mm. Der er standardværktøjer fra mange af hovedleverandørerne rundt på markedet. Der kan være standardværktøjer til, som du sagde før, omkring churn prediction. Mm. De kan også, og indeholder selvfølgelig også for mange af dem, alle mulige andre machine learning algoritmer for at forudsige, hvad sker der med vores kunder i morgen, på baggrund af, hvad har de gjort tidligere. Og det kan jo faktisk være, at du får en ny kunde, som agerer på en specifik måde ved deres første handel, men deres fremtidige køb kan vi faktisk forudsige på baggrund af andre kunders samme adfærd. Perfekt. Spændende. Okay, så vores råd er indtil videre, hop ud i det. Ja, gå i gang. Gå i gang. Ja. Og ikke nødvendigvis tro, at den første model bliver den perfekte. Nej. Men kom i gang, få bygget nogle algoritmer. Mm-hmm. Og så man går i gang med at træne dem og se, hvad der sker. Byg nogle algoritmer, arbejde med dem, gør dem bedre end næste gang, og så bliver man kun bedre efterhånden, som tingene går. Perfekt. Det var en meget hurtig kort beskrivelse af machine learning. Vi håber, I fandt det interessant. Perfekt. Så. Ej, okay. Nå. Ja, jeg er gået i jagt af data. Vi ses, Brian. Hej.